Overvejer du en fedtreducerende behandling, så har vi to forskellige klinikker. Jeg vil fortælle om den ene her. Det er en ny teknologi. Den hedder Deep Slim-maskinen her. Og den arbejder med bløde ultralydsbølger. Har man en BH-dælle eller en dælle på maven, der kan være svær at komme af med, så er den her løsningen til at hjælpe dig med det problem. Man kører simpelthen den her ind over området, og de her ultralydsbølger, de sender simpelthen signaler til dine fedtceller. De åbner sig, membranen åbner sig og ud får sig dit fedtsyre, og så lukker cellen sig igen. Når den har kørt et stykke tid med det her, hvor man lukker fedtet ud, så kører den sådan et opstramningsprogram, så de små fibre, der sidder omkring det behandlede område, bliver strammet op. Så derfor kalder man det også en remodelleringsmaskine. Så er du interesseret i det, så er du velkommen til at gå ind på antiageklinikken.dk, book en konsultation og eventuelt en behandlingstid. Og omkring øjnene betyder det lidt, at man sådan kommer til at se lidt træt ud. Og det er der jo rigtig mange, der ikke ønsker at se træt ud. Til de her volumebehandlinger, der bruger vi det, vi kalder filler. Det er ren hyaluronsyre, som egentlig er et vandbærende molekyle. Så det vil sige, at når vi lægger det ind i vores væv i huden, så vil det trække væske til sig, ligesom en svamp, man putter i vand. Og så ekspanderer det. Så vi benytter os simpelthen af den her volumeskabende effekt, som filler har. Er du interesseret i at høre mere, så er du velkommen til at booke en gratis konsultation eller booke en tid inde på min hjemmeside. Da-da. Du virkelig kører varm nu, det er dig.